Superman vil slå rekorden. Der skal bøffer til for at få klokken op at ringe. Det går hurtigt op for de fleste. Men hvor mange gange i træk kan de rigtige supermænd få den op? Det er Kasper, som bestyrer kraftprøven. Der er masser af tid. I dag kommer der til at ske noget helt utroligt. Hvad skal der ske? Der skal være rekordforsøg. Sæsonrekorden er i forvejen imponerende, nemlig på ikke mindre end 283 hammerslag. Thomas er supermanden, der nu vil banke den gamle maskine til pindebrænde. Vi må lige teste den, om den virker. Se. Yes. Så der lukker vi lige. Jeg vil jo gerne op og stå på den plade der, så jeg en dag kan komme forbi med mine små børn eller mine børnebørn og sige, se hvad jeg kunne dengang jeg var ung. Jo. Så kører vi. Yes. Men der er langt til rekorden på de 283 slag. Nede ved kraftprøven er Thomas godt nok nået op på 170, men det kører ikke som det skal. Kasper kæmper hele tiden med at holde tempoet nede, for ikke at ødelægge rekordforsøget. Tag det nu roligt. Ja, han slår for hurtigt. Han bliver ivrig, man kan se det der. Men jeg bliver nødt til at blive ved med at minde ham om det der med tålmodigheden. Hvis den tap, man slår på, ikke når at komme op igen, så siger det bare plong, og så rammer man ingenting. Det er lidt ærgerligt at nå op på 282, og så misser man. Ikke fordi man ikke har kræfter nok eller er stærk nok, men simpelthen fordi man slår inden den når at komme op. Så, men du er næsten halvvejs, eller faktisk over halvvejs. Vi kører igen. Og tålmodighed, tak. Så starter vi bare forfra. Det er ikke noget problem. Rekordforsøget er meget tæt på at lykkes. 280. Sådan der. 4 mere. Så er den der. Han siger, han stopper. Det mener du ikke med. Jeg kan også godt mærke den her gang, jeg vil så gerne, ikke? Der er 2 gange, hvor jeg kommer til at enten slå lidt for langt, eller slå lidt for hurtigt. Og den kunne lige præcis op og ringe. Og det går lige i hovedet, det tænker man på næste gang, ikke? Og så bruger man kræfter på at holde rytmen, og det kommer til at koste dyrt, men 4 stykker. Så det burde kunne lade sig gøre, ikke? Sådan. Stille og roligt de sidste 4, ikke? Tålmodighed mellem hver slag, så der ikke er noget, der går galt. 4. Sådan der, ny rekord. 285. 286. 287. 94. Jeg kan ikke få den op. Tror jeg ikke. Nej, jeg kan. Han kan ikke engang løfte hammeren. Ja! Thomas beslutter sig for at fortsætte. Nu går han efter 400 slag. 340. Jeg kan godt mærke, at jeg bare sidder på kontor til daglig, ikke? At man ikke er skovhugger eller et eller andet. Så er det ikke også så sjovt at komme på arbejde mandag. Ja, men der sker det. Thomas han mener, at den opfører sig underligt. Og jeg mener, at det er Thomas' arme, der opfører sig underligt. Og det har jeg så ret i. Nu har jeg lige tjekket. Der er ikke noget, der er brækket. Så kan det være her, der er noget galt. Ja. Jeg synes, det føles som om, den begynder at brække, altså. Ja, men jeg tror, det er dine arme, der begynder at syre. Og syre og brække lidt. Så begynder man at få sådan nogle kramper i ansigtet og hænderne. Og der er jo sådan grænser for, hvor meget du kan byde kroppen. Hvordan går det, Thomas? Jeg er træt. Ja. Du siger, hjertet banker det? Jeg er ikke på huset, jeg er bare træt i armene, og nu vil jeg gerne på 400. Du er over 400. Nej. Så jeg må hellere tage det hvide håndklæde i lommen, så ikke du smider det. 380. Nå, du er da bange for at smide det hvide håndklæde ind i ringen der.
Det skal man ikke over om ligesom Rikke Hørlykke, altså. 400! Jeg begynder at få lidt småvæbler noget. Jeg kan godt mærke det i ryggen også. Og i mine arme, men sådan, det er okay, altså. 39. 440. Hvad siger du? Skal vi stoppe? Nej. Kraftprøven er ikke idiotsikker. Kasper har set, hvordan kodede gæster er kommet til skade på den mest tåbelige måde. Så bliver han åbenbart overrasket over, at han kan få den op 6 gange. Så efter den ringer den sidste gang, så tager han køllen og siger ja! Og så banker han simpelthen hovedet ind her og rammer jernkanten og flækker øjenbrynet. Og så var hans lørdag aften ligesom slut, fordi så var det over. 480! Sådan der, lad os lige give ham en hånd. Sådan der. Thomas er stærkt på vej mod de 500. Det er selvfølgelig glædeligt, indtil en vis tanke pludselig rammer rekordmanden som et hammerslag. Pludselig får jeg skræmmende tanker, altså. Hvis det koster 30 kroner for 12 slag, hvilket er billigt. Men for 500 slag... Det regner vi ud bagefter, hvor meget du skylder. Det skal du ikke stå og lade dig distrahere nu. Ja, jeg har slået 500, og så tager Kasper min bil og kører. 500! Sådan der. Det er stærkt, det der. Det er stærkt. 500. Og en meget træt Thomas. Nu har jeg slået 500, så nu tror jeg vil prøve at se, om jeg kan lave lidt sjov ud af det. Jeg tror sgu, jeg prøver at slå de næste på knæ. 510. 511. 512. Har du flere kræfter, så er det en hånd. 512. 512. Nej, du har 512. Jeg siger ikke, du skal tage 512 med en hånd. Jeg er ikke urimelig, jo. Det er altså sejt efter 500 slag at tage den med en hånd. 515. Du er hård. 516. 517. Jeg går over i venstre, jeg kan det ikke. 517. Mine damer og herrer, 517. 517. Altså, dagens rekord var jo faktisk 7, så den er slået med 510 slag, kan man sige. Det er Kasper. Sådan der.